Station 5. Johansen Rom. Flensborgs ældste eksisterende romhandel. Flensborgs ældste eksisterende romhus ligger stadig på adressen Marienstraße 6-8. Det er A.H. Johansens romfirma. Det familieførte firma blev grundlagt i 1878 af Andreas Heinrich som rom- og vinhandel. Dengang lå produktionen i en gård ved Grosestraße. I 1914 flyttede Johansen produktionen til Marienburg, som man kaldte gården ved Marienstraße. Bygningen var et 3-etagers pakhus med gavlkran, der blev brugt som lager for romfadene. Det gamle kontorhus blev revet ned og genopført i hjemstavnsstil. Hjemstavnsstilen gik tilbage til lokal byggetradition og blev brugt for at markere, at man tog afstand fra den moderne stil. Kontorhusets facade står med bindingsværk, sprossevinduer og ornamentik. Omkring 2000 begyndte det at gå ned ad bakke for romindustrien i Flensborg. I dag er det kun firmaet Johansen og siden 1998 vin- og romhuset Brage i Rotestraße, der fremstiller Flensborg rom. Johansen er altså det ældste eksisterende romhus i Flensborg, og man er stolt af at have fremstillet rom i 4 generationer. I bindingsværkshuset ved Marienstraße hos Høgeren kan man købe hjemmelavede romspecialiteter.